Ja, så skal vi til at i gang. Kan I høre mig nede bagved? Nogenlunde. Nu skal I høre her. Det kan jo diskuteres, om foråret er kommet helt og fuldt til Esra. Men det er indiskutabelt, at I er kommet. Det er dejligt, I er her. Og nu skal vi i gang med åbningen af vores udstilling. Og det første, der sker, er, at jeg vil give ordet videre til vores bestyrelsesformand, Susanne Larsen. Susanne, værsgo. Tak for det. Tak for det. Velkommen til åbningen af udstillingen Mennesket i Klostret. Vi havde jo håbet på højt flot solskin og helst også lidt varme grader, men jeg kan se, at I har taget varmt tøj på. Det er en fornøjelse at se alle jer til det her åbningsarrangement, hvor vi jo altid inviterer venner af huset til at åbne udstillingen. Jeg kan se, at vi både er frivillige og samarbejdspartnere og tidligere direktører for klosteret, og der er jo sørme også bestyrelsesmedlem, og så ikke mindst, så er der medarbejderne. Det er virkelig dejligt at se alle sammen. Det er i virkeligheden mere end blot en udstilling, vi åbner. Vi åbner en oplevelse, hvor Esrum igen bliver et rigtigt kloster. Næsten. Magien skal i hvert fald tilbage til klosteret. Gæsterne skal have sanselige oplevelser og et indblik i klosterlivet. I det med udstillingen start møde, når I kommer ind, så vil vi i udstillingen start møde en lysring, som bevæger sig i forskellige hastigheder og symboliserer tidens gang. Og inden for 24 minutter, hvis I bliver stående i 24 minutter, så vil I opleve et døgn i klosteret. Til tonerne af tidebønderne vil man blive inviteret ind i det allerhelligste, til munkernes tidebøn og til oplevelser gennem lys og lyd. Og I vil høre personlige fortællinger fra munke, abbede og lægbrødre. Publikum inviteres til at bevæge sig frit mellem udstillingens elementerne og på den måde føle sig som en del af fællesskabet med det, man selv bringer med i oplevelsen. Og hvorfor gør vi det? Og hvad er meningen med at gøre det på den her måde? Formålet med Fronten Esrum Kloster er at formidle klosterhistorien, naturen og landskabet. Eller som vi plejer at sige, natur, kultur og tro. Vi vil gerne være en innovativ kulturinstitution, der formidler svært tilgængelig stof på en måde, der er forståelig og relevant i tiden. Denne opgave har medarbejderne løst på den fineste vis. Fra det konceptuelle til praktiske og operationelle plan. Det er virkelig flot og dygtigt gjort, og tak for det til jer, der har været med på den her rejse. Men det er ikke kun lade sig gøre, hvis ikke at det var fordi, at Knud Højgaardsfonden havde meget generøs har støttet og muliggjort udstillingen. Det skal I have en rigtig stor tak for. I dag markerer vi åbningen af en udstilling, men vi markerer lige så høj grad, at det nu samlet set sker en helt stykke formidling indenfor, men også udenfor klosteret. Udenfor i form af visualiseringsskilte, mikroskoper, og indenfor skal den nye udstilling ses i sammenhæng med klosterkælderen, som er blevet forbedret, og at udstillingen suppleres med reformspillet. Det er med andre ord, der er med andre ord rigtig meget at fejre, og I bydes hermed hjertelig velkommen til åbningen og fejringen. Velkommen alle sammen.